Hej med jer og velkommen til den her video. I dag der kommer den her video til at handle om, at jeg blev overrasket med et baby shower i søndags. Det er tirsdag i dag, når jeg filmer det her. Men jeg tænkte lige hurtigt sådan kort at forklare, fordi det næste klip, I skal se, der siger jeg, at jeg tror, at der er et baby shower i dag. Og hvis ikke at man kender mig, så ved man måske ikke, at jeg lægger mærke til de mindste ting. Derfor så havde jeg også regnet den ret meget ud, men prøvede også at bilde mig selv ind sådan, at det kunne også godt være, at det var en anden dag, fordi jeg gad heller ikke at blive skuffet. Men vi havde altså besøg af Julie og Jeppe. Den video har I set, eller måske I har. Den kom i hvert fald ud ugen før denne her video. Og jeg havde det sådan, det kunne bare give rigtig god mening, eller det ville give rigtig god mening, hvis det var den weekend, hvor de var hernede og besøge os, fordi de har jo lille Altea, så hvis de skulle køre frem og tilbage sådan, ja, en uge til forskel, eller 2 uger til forskel, eller hvornår end det nu ellers kunne være, så ja, i mit hoved gav det bare god mening, at det godt kunne være enten lørdag eller søndag i den weekend, hvor de var her. Det var så ikke lørdag, og den regnede også rimelig hurtigt ud, men fordi Julie spurgte, om ikke vi skulle til at spise brunch søndag morgen, så var jeg sådan, så kunne det jo være, når man kom tilbage. Og så var der sådan generelt bare nogle små ting, sådan i løbet af søndag morgen, lige inden vi kørte afsted. Jeg lagde fx mærke til, at Thomas havde trukket gardinet for ind i stuen. Så nogle ting lægger jeg mærke til. Ja, I got you. Så vi var altså ude og spise brunch, og så kom vi tilbage igen, og surprise, så var de her alle så sammen. Uanset om jeg blev overrasket eller ej, så er det jo bare mega sødt, og jeg føler mig virkelig, virkelig heldig at have veninder og familie, som gider at stable sig ned her på benene for mig. Inden vi lige går videre, så vil jeg bare lige sige, at 62% af jer, der ser med, I subscriber altså ikke til min kanal. Så hop lige ned og tryk subscribe, det vil gøre mig mega, mega glad. Nå, men I kan lige få nogle klip fra dagen her, og så bagefter, så vil jeg lige vise jer, hvad vi har fået i gave. Hej med jer, og velkommen til den her video. Jeg tror måske i dag, at jeg skal have mit baby shower, men man ved det ikke helt sikkert. Jeg har en fornemmelse. Vi må se. Følg med. Vi ses igen. Vi ses på den anden side. Ja. Jeg kan godt lide alligevel, selvom det er lidt. Vi ses på den anden side. Vi glæder os til at møde dig. Ja, til du kommer ud og siger hej. Ja. Hej hej. Så har vi sagt farvel til jyderne, som nu kører hjem mod Jylland. Ja, nu skal vi hjem til vores hus. Vi har sagt farvel til Thomas og Anse, men hvad de ikke ved, at vi skal sige hej til dem lidt igen. Nu er vi på vej hjem til Anse. Det er jo hendes baby shower i dag, og hun har sådan... jeg synes ikke, hun rigtig har nævnt noget. Hun har sådan nævnt, at hvis nu jeg får et baby shower, der har jeg bare prøvet sådan at ignorere det og sådan snakke videre om noget andet. Og så havde hun nævnt for Thomas i går, at hun troede jo, eller det har hun hele tiden troet måske, at det var den her weekend, fordi nu var vi her og sådan noget. Og så nævnte hun for Thomas i går, at nu blev hun i tvivl, fordi en af pigerne, som hun nok skulle have været med, hvis det var, skulle flytte for hendes mor i dag. Og vi har bare været sådan, nå, vi pakker hele bilen, og vi kører, og vi ses, og så jeg håber virkelig ikke, hun har fattet mistanke. Det var lige før, det blev spoleret på restauranten, fordi at pigerne, som har været hjemme og pyntet op, de gik i alarmen. Så heldigvis ringede de til Thomas, men jeg ved ikke, om Anse har noget sådan mistanke. Men, så vi krydser fingre, for hun ikke rigtig har fattet det, og ellers i hvert fald bare bliver glad og overrasket alligevel. Nu er vi på vej, og vi skyndte os at ræse afsted fra restauranten, så vi kunne lige komme lidt foran, men de kører lige ind i Netto og handler endnu mere. Så vi krydser fingre. Så er vi kommet. Vi klarede det. Se det engang. Wow. Ludvig, han tænker, hvad fanden er det, der foregår? Jeg er fucking nervøs. Jeg føler, man kan høre mit hjerte banke. Der er det ringet tidligere. De har kun ringet til mig. Hvad er det for noget? Og en masse tæsser, der råber.
Ej, altså. Så var det derfor, I skulle pludselig skulle netto alt muligt, eller hvad? Ja. Åh, skal man lige. Ja, det var ikke, vi stod bare. Nej, løgn, det der. Hej, hej. Eller på Facebook. Hvordan gør jeg? Gå til toilettet. Og så... Altså, du troede, det var nu? Ja, jeg havde det lyder den. Altså, på vej herhjem? Ja. Vi havde virkelig prøvet. Ja, men der var lidt... Det var fordi, jeg tænkte, det var ret oplagt, når I var her. Jamen, det vidste jeg godt. Du foreslået den weekend. Vi håbede jo, du ville tænke, ej, det er mig, der har foreslået den. Jamen, så var jeg mere... Så var du sådan, du skulle lidt for din mor og sådan noget, så tænkte jeg... Det var løgn. Ja, det kan jeg så regne ud. Du er også glad for et kamera. Først har vi 500. 500. Vi har også været gode. Ja. Det er Maria. Vi gætter Maria. Det er rigtigt. Som I kunne se, så var pigerne altså gået all in på pynt. Der er stadig en del tilbage herover. Jeg har ryddet op hen ved spisebordet. Nu står der lige en masse vasketøj. Der står stadig en hel del her, og det er jo genialt, fordi vi skal jo holde barndåb her til sommer. Inden vi skal giftes, der sker mange store ting i år, og derfor så kan vi jo genbruge rigtig meget af pynten, hvilket jo bare er fantastisk, fordi det bliver en stille og rolig barndåb i haven. Vi bor sådan rimelig tæt på en kirke, så vi skal bare holde havefest, barnedåb herhjemme, og det bliver så fint og genialt, at man jo så kan bruge pynten 2 gange. Jeg tænker også at gemme den derefter, fordi hvem ved, det kan være, at man kan bruge dem igen på et andet tidspunkt, eller jeg pludselig har en veninde, der skal have en dreng, eller hvad fanden ved jeg, et eller andet. Så det var bare en mega dejlig dag, trods at flere af mine veninder desværre ikke kunne komme, fordi så har jeg en veninde, som lige har født. Hun er rimelig undskyld. 2, så har jeg en anden veninde, som er på den anden side af jordkloden. Hun er også rimelig undskyld. 3, så var der en, der var syg. Og 4, så var der en, der havde en vagt, som hun ikke kunne komme af med overhovedet. Sådan er det jo. Og ved du hvad? Jeg skal alligevel se dem om ikke så forfærdeligt længe. De har sagt alle sammen, at så holder vi bare et mini baby shower, når vi ses. Så det er mega sødt af dem. Nå, men lad os bare lige vise, hvad lillemanden har fået i gave. Det er i hvert fald nogle virkelig, virkelig fine ting. Og lad os bare lige starte fra en ende af. Han har blandt andet fået det her virkelig fine håndklæde her, hvor der er den her lille elefant på. Det er fra Nørgaard Madsens. Det er i hvert fald virkelig fint og lækkert, og lige mig sådan i de her sådan lidt neutrale farver. Så har han altså vi har fået en masse lækre produkter fra Lille Kanin. Vi har blandt andet fået lidt dobbelt af tingene, men jeg tænker, vi nok skal få det brugt. 2 af de her Bath and Shampoo halløjer. Så fik vi faktisk 3 af dem her Bath and Body Oil, men jeg har så lige byttet den ene, fordi jeg synes, det gav mest mening. Vi har fået den her Rich Cream, og så byttede jeg den ene af de der olier til den her SOS Balm, fordi det var alligevel noget, som jeg havde stående på listen, så derfor så, når vi nu fik 3, kunne man lige så godt lige bytte den ene til noget andet, vi manglede. Mega lækkert, og han bliver simpelthen bare en ren lille fis. Så var der altså lige sådan en kasse her, som også var pakket ind i cellofan med en masse bleer i her, og lidt vådservietter og babyvatpinde. Nå jo, ja, og så var der nogle af de der Lille Kanin-produkter nede i, men nu gad jeg bare ikke lige tage alt det her op. Men ja, mega fint med en masse bleer her. Apropos bleer, så havde pigerne altså også lavet den her virkelig fine sådan blæbuket. Virkelig, virkelig cute. Altså, den tænker jeg ikke, at jeg skiller ad, før vi skal bruge bleerne. Så den kommer bare lige ind og stå og pynte lidt på værelset, fordi cute, altså.
Så har han altså også fået den her lille giraf Sofie. Det er sådan et fransk brand, og min veninde Freja, hun er jo altså halv franskmand. Så selvfølgelig så skulle han have den her af hende, fordi den er hun også selv vokset op med. Så det er bare mega, mega sødt. Så er der altså lidt aktivitetslegetøj her. Den her er fra Kongesløjt. Lyd vi vil meget gerne være med. Men det er med den her sådan honning tullihut på, og så er der et lille spejl her. Jeg skal lige have sådan noget beskyttelse på. Den her bil kan også sige lyde. Så er der lidt suttesnore her fra Kongesløjt, også med citroner på. Jeg er helt vild med dem her. Vi har faktisk ikke rigtig nogen suttesnore, trods at jeg hækler til alle andre en masse, så måske også lige skulle hækle nogen til vores egen lille dreng. De er i hvert fald virkelig, virkelig fine. Så har vi fået den her fine aktivitetsbold, som jeg bare har hørt mega godt om, fordi den skulle være god, fordi de kan få fingrene ind og holde godt fast i de her huller her. Perfekt. Så har han fået den her fine Jellycat kanin, som jo altså bare er mega blød, og jeg håber, han bliver glad for den, og sådan på et tidspunkt gider at putte med den. Det er lidt svært lige nu at finde ud af, hvad der er til ham og hvad der ikke er til ham, men det håber vi, han finder ud af. Så fin, og den er vi virkelig glade for. Så har han altså fået den her alt for cute bamse fra Vanilla Copenhagen. Det er en nyhed, som er vist købt i Baby Sam, tror jeg. Ja, den er simpelthen så sød. Altså prøv at lade os af. Mega fin. Og så er der den her, du kan trække i, og så spiller den altså musik. Nu gør jeg det ikke lige, fordi jeg skal lige vise jer noget mere. Virkelig, virkelig, virkelig cute også, og han har ikke rigtig bamser, så det er virkelig fint, at han har fået lidt forskelligt her. Så en sutteboks her. Det synes jeg er meget smart, sådan så man kan have dem for eksempel i hospitalstasken, uden at de bliver helt nullet ind i støv og ting og sager. Det er vi glade for. Og til slut, this one. Sådan en aktivitetsting her fra Little Dutch. Yes, med det her bondegårds tema og alt muligt, ikke? Knidrelyde og ting og sager. Og så har jeg simpelthen været så heldig at få en times graviditetsmassage af min mor, så det skal jeg lige have booket. Og det glæder mig til. Jeg har lige prøvet det en gang her for ikke så længe siden, og det var mega, mega dejligt. Så det glæder mig rigtig meget til, at jeg lige skal endnu en gang, fordi rart. Og det var simpelthen lige alt, hvad lillemanden har fået so far. Jeg ved, at jeg også får noget til ham her en af de næste par dage, når jeg skal ses med de andre, fordi der jo desværre var nogen, der ikke kunne komme, som var helt forståeligt. Det får I så ikke lige med i den her video. Det kan være, at jeg viser det i en anden video. Who knows? Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du har set med helt hertil, så synes jeg, at du skal hoppe ned og skrive baby shower i kommentarfeltet. Husk endelig at like denne video, hvis du kunne lide den. Husk endelig også at subscribe til min kanal, eventuelt tryk på klokken, så får du altså en notifikation hver gang, at jeg uploader en ny video. Tusind tak, fordi du har set med, og så ses jeg altså bare i min næste video.